Skal du ikke lige forklare, hvad der foregår her, Tove? Altså det vi gør, det er, at vi renser en masse havregrødsflasker. Og Tuborg også. Ja, og Tuborg. Og rent pilsner. Og rent pilsner. Og DP. Man kan også næsten forklare, hvorfor jeg står i varm mave. Ja, hvorfor står du i bare mave, Tove? Det er fordi, jeg har svedt som en svin. Nå, ja, okay, udmærket. Ja, jeg har været ude at cykle en tur på min gule cykel, og det kører svedt i. Den tur, som jeg cykler 2 gange om dagen, vil jeg mærke. Ja, men Tove havde jo også kendt angstcykel, skal man lige lægge mærke til. Jeg prøver at få noget streetcred her. Det er godt, Magnus. Det er også sådan, at han har fået den numse derovre. Og ja, her har vi så de flaskerne med i resten. Det vender vi tilbage til senere. Nå, Tove, hvordan smager den så? Jamen, det får jeg jo desværre ikke lov til at smage her. Du fik ikke en lille Nej, det gør jeg ikke. smagsprøve? Ja, og det er så vores øl. Ja, lys øl. Det vil jeg sige. Den ser slet ikke dårlig ud. Der skal mere øl til det. Ja, så lægger vi lige på den igen. Det ser ud som om, at det er vores oscilloskop, så er det flyde. Ja. Og det vi er i gang med her, kan du lige forklare os, hvad det er, Tove? Ja, men det vi gør, det er, at vi måler densiteten af... Det kan altså ikke være helt rigtigt. Jo, den skal ligge på 1000 til 1014. Nå. Det er meget godt, den ligger på 15. Den ligger på 15. Skal jeg hente det der sukkervand der væk? Ja, det er rigtigt. Det er lidt i her, ikke? Jo. Tobias. Og nu er vi så i gang med at hælde noget sukkervand op i vores øl. Ja, Det er ret vigtigt for den fortsatte gæring og smagen går ud fra. Hej, Tove. Ja, altså det er ikke smagen. Og ikke smagen? Nej, mere kuldioxid, altså sikkert sige, det påvirker også smagen et eller andet sted. Men Det er lidt kedeligt med sådan en fuldstændig flad øl. i det store hele, så påvirker det ikke rigtig smag. Nej. Påvirker sig ikke en øl, det. Ja, det kan man også sige. Også en del Og hvis du smart. er lidt filosofisk, så vil jeg sige, hvornår slutter smagen og starter øllet. Men det er jo så, hvad det er. Det er Magnus, vores egen lille filosof. Ja. Fra nu af omtalt som Tegoros. Det vil være en ære. Eller Aristoteles. Eller den sproglige. Nej, der er sådan noget kan give. Magnus den sproglige. Ja, det vil jeg ikke være særlig. Så synes jeg, at Tegoros er bedre. Ja. Kan du godt slå den? Hvorfor er det helt præcis, vi slukker den, Tove? Kan du forklare det til kameraet? Det er simpelthen for at blande sukker i resten. Fordi brownske bevægelser tager for lang tid. Men vil det ikke påvirke bundgaden? Det ved de jo, men det er faktisk også meningen, at man skal lade den stå i 20 minutter. Så lader vi den stå i 20 minutter? Ja, 5 i hvert fald, ikke? Den stryger vi. Den æder Magnus ud, og der er vi... Nu har vi jo ikke så meget gær nede i, fordi vi har jo stukket den om, tænker jeg. Jamen, prøv lige at se det der flyder rundt i sammen. Er det ikke... Nej, det er bare skub. Det er bare skummel. Det er ikke godt sammen. Nå, tror I ikke, der har været... Nej, det er godt ud. Jo, skal vi lade den stå i en 5 minutter? Vi lader den stå. Vi lader den stå i 5 minutter tid. Det er en god idé. Afsluttende kommentar. Vi må næsten putte noget. Sådan. Nogen, der sætter den her ned i. Tørste bryghus, et yderst moderne bryghus. Vandsæt og Det lyder som en reklame for en dårlig regnfrakke, altså. Ja, Torbens handsker. Ja, og Torbens handsker. Nå, ja. min flethandske. Din overlevelseshandske. Det er godt. Her er vi så i gang med at fylde vores øl op på flaske. Sidste skridt i en lang og glædesfyldt proces. Eller ikke sidste skridt. Sidste skridt må være at drikke dem. Mikkel, du skal få nogen til at holde på flasken, hvis du gør det der, tror jeg. Jeg skal nok holde. Pas på mine hænder. Smukt. Og det er så Mikkel, vores kapselpåsætter for i dag. Med sine kapsler. Altså, der er Simon, som gjorde det glimrende sidst. Ja. Det gjorde jeg ikke, vel at mærke. Fik en kapsel på i andet forsøg. Den så jeg godt, det var noget lort. Og så tænkte jeg, så med 2 forsøg at få en kapsel på. Med den ratio, så har vi ikke nok kapsler. Så lad være med at sætte flere kapsler på. Og her er så Tove, der sidder og fylder det godt op i flaskerne. Den op til venstre. Den der. Der kan ikke være for meget. Prøv at lave noget, hvor det ikke fylder så meget, så vi har noget at sammenligne med. Jamen. Skal jeg se lidt? Skulle det meningen, at den skulle...
sidder fast deroppe i magneten, og den har nemlig sådan en lille smart magnet på vores skaffe på. Ja, det gør den også. Næsten. Og det er så Mikkel, vores mest kvalificerede kaffeprocent, der siger lidt om os andre. Ja. Okay. Der er ikke sker på. Og lad os prøve det ordentligt fast, kan sagtens. Ja. Rejs mig lige op. Mine ben begynder at gøre ondt. Så, ja. Er du sådan, der er interesseret i at holde på pladsen? op på kommoden, drenge. Ja, det er en god idé. Derfor Magnus er den kloge af os. Det er fandme ringet til det her. Ja. Det er værd, at du skal sidde her med. Det kan godt være, jeg er bedre til det. Ikke, at der er noget mindre blodværdigt i at hælde øllen op. Nej, absolut ikke. Skal vi bygge plads? Bare prøv at... nu har jeg sat den heroppe, sådan, så man kan få den helt ned i bunden. Smart med sådan en lille klip. Og Tak. Jeg hælder i her. Det er den brune flaske, tror jeg. er det den brune? Hov. Til de af jer, der ikke ved, hvad den brune flaske er der ikke en af jer, der vil forklare det? Jeg var der ikke den dag. Jeg tror det... Nej, det er egentlig ret nemt at forklare. Det er en handicappet ølflaske, som bliver mobbet, fordi den er anderledes. Vi kan ikke lide brune flasker. I kan sætte... Nej, men den er ikke bare brun, den er også mindre. Den er brun, og den er mindre, er godt lidt velkommen i vores samfund. Ja, I kan selv associere det med, hvad I har lyst til. Men her er vi i hvert fald ikke nogen politiske holdninger. Wow. Udover til brune mindre flasker. Den der er lige fyldt op. Ja, skål. Der skal noget mere i. Der er meget skum, eller? Det er fint, tror jeg. Vi skal også have sådan en elektrisk kæber den dag. En elektrisk hvad for noget her? Herovre, så man ikke skal sidde og suge og sidde med sådan en klemme hele tiden. Sådan en til et akvarie, eller hvad? Nej, sådan en til øl. Laver de sådan noget? Meget koster sådan en? Jeg ved det ikke, men... Mange penge. Ja, de er nok ret dyre, men... Men det kan vi godt, snart da vi begynder at lave det på vores egen malt og alt sådan noget sjovt. Det bliver skide godt. Jeg tror, den her skoven kan jeg godt følge op igen nu. Mod. Ja. Wow, du er så street, du gør det uden at nogen holder. Ja, men du skal også lige tænke på, at jeg er ret travlt med at være kameramand her. De kalder mig ikke, der er kameramand for fanden. Det er godt, Maja. Det skal du vide. Jo tak, Mikkel. Det er godt, at jeg kan få noget... Noget credit. Ja, noget credit. Noget værdsættelse. Og du gør det også skide op med den øl forresten. Det ser fandme smukt ud. Jeg synes, det er et glimrende team, det her. Alle er beskæftiget. Travlt beskæftiget med meget relevant der. Ja. Maja, han bringer budskabet. Som bringer budskabet. Mest af mig vil jeg også have lov til at sige. Det, ja, det er fint, tror jeg. det er ikke til at spøge med det her med at stå og holde et 200 grams kamera i højre hånd. Nej. Og stå og lukke lort ud. Det er ikke hver mand, der kan stå og gøre det. Nej, for fanden. Har man set noget smukkere? Det må være Det sådan... skulle da lige være, når man hælder den op. Ja, det må være sådan, at det føles at se en kvinde i fødsel til et barn. Udover selvfølgelig, at der ikke er alt det blod og skrigeri, som der er involveret i det. Begynder vi ikke irrelevant at filme på nuværende tidspunkt? Det begynder vi ikke irrelevant at filme på nuværende tidspunkt. Jeg skulle lige til at sige det. Det kunne være, at man skal begynde at filme på nuværende tidspunkt. Tænk. Så spil det liv. Ej, det begynder det at godt følge mig noget. Det er også smukt. Så gutter, bare lige for at nævne det i dag. Hvad er det for en øl, vi er i gang med at brygge? Det er meget godt. Nej, stop. Det er Maibach. Ja, vi brygger det ikke, vi tapper. Vi tapper. Altså, det er jo en del af brygningsprocessen som sådan, er det ikke? Nej, ikke brygningsprocessen, men af ølfremstillingsprocessen. Hvad kan du sige det? Det er selvfølgelig noget, man kan pointe. Men igen, det er flueknæpperi. Ja, lige præcis. Og det er sådan noget rigtigt, man ikke går op i. Det er en ting, du har lært før, da du fylder 18, Magnus. Matrix shot. Ja, den stod lige på 7. Ja, det er også. Det bliver en af... Det er det, der er problemet med. Er det sådan en, vi skal sætte til side derude for? Ja, jeg tror, vi skal kigge dem alle sammen igennem og se, hvad vi skal sætte til side.
Altså, man kan jo se det, når man tager den. Så tror jeg, skulle vi stoppe her? Eller skal vi fortsætte? Stop. Jeg er fandme død. You are my fire, the one desire.